Har du lige fået en ny sød hvalp, eller skal du have en lige om lidt? Så se med her. Vi har nemlig lavet den ultimative hvalpepakke, der tager dig i hånden og vejleder dig hele vejen fra hvalp til teenager. I vores hvalpepakke finder du blandt andet hjælp til at lære hvalpen at være alene hjemme, lære den at blive renlig, gå pænt i snor, kunne lide at få sele på osv. osv. Jeg vil vise jer, hvordan det ser ud, når du er logget ind som medlem, og du kan se alle de fantastiske videoer, du får adgang til, og hvordan det er bygget op derinde. Når du er logget ind på den essentielle hvalpepakke, vil du lande på denne forside. Og her der kan du se oppe i fanerne, der vil både være en introduktion til, hvad du skal bruge, og hvordan du kommer bedst i gang med kurset. Der er alt omkring forstå hvalpen, førerfærdigheder, belønningerne og hvalpefærdigheder. Og du kan også tilgå dem hernede, hvor du kan trykke på billedet. Der er også et søgefelt, hvor du kan skrive, hvad du ønsker at lære mere om, hvis du ikke lige kan finde det. Under forstå hvalpen, der vil der være tema som hvalpens udviklingsperiode med dyrlæge Rikke Britt. Her gennemgår vi også den vigtige socialisering. Hvad skal du være opmærksom på? Hvad skal du undgå? Der vil også være om hvalpens spøgelsesperioder. Hvad sker der, når den bliver teenager? Og også omkring valg af opdrætter. Hvad skal du være ops på, når du vælger en ny lille hvalp? Og meget mere. Der vil også være om hunderacer. Der vil også være omkring hundesprog, så du kan lære at forstå, hvad din hvalp kommunikerer både til dig og til andre hunde. Så en masse om hundens signaler. Under førerfærdigheder skal vi træne dig. Vi skal træne dine mekaniske færdigheder, sådan så du bliver super dygtig til at kunne træne din hvalp. Under belønningerne, der får du både belønningsudvikling og et kursus om belønningssystemer. Og det er altså helt essentielt, for at du kan få succes med træningen med hvalpen. Under hverdagsfærdigheder for hvalpen, altså hvalpefærdigheder, der vil du få alt omkring den første tid. Overlevelsesguiden vil indeholde alt om køreturen hjem, hvalpesikring af hjemmet, hvor skal hvalpen sove, hvad med ulvetime og meget mere. Her vil du også få omkring renlighedstræning, sammenføring af ny hvalp og ældre hund og hjælp til, når hvalpen bider. Håndtering, der har du også 3 kurser herunder, tilvælling til halsbånd, sele og line. Forebyg dyrlægeskræk med din hvalp. Så har vi rolig hvalp i hjemmet med både separationstræning, altså alene hjemme, hvordan du får en rolig hvalp, hilse pænt og ikke hoppe op. Og ude på gåturen, der får du både den spæde gå pænt i snor træning, fokuslyd og fokusleje, spyt det ud du har i munden, lær hvalpen at komme når du kalder, glad for at køre bil og lad det være. Så vil der være en lille smule grundfærdigheder, og så er der 3 vigtige bonusser her til sidst. Både den gode hund og barn relation, og også hvordan du forebygger ressourceforsvar. Og så tager vi et lille kig hjem til Basse på 11 uger, der lærer de vigtigste færdigheder. Så har du fået ny hvalp, skal du have ny hvalp, så er denne pakke altså fuldstændig uundværligt for dig.